Mange børn og unge er psykisk sårbare og har ikke nogen at tale med. En undersøgelse viser, at ca. 30% mellem 15 og 25 år går rundt med daglige problemer. Dertil kommer, at flere undersøgelser bekræfter, at en stor gruppe unge tumler med bekymringer, stress, angst og ensomhed. Simpelthen uden, at de har nogen at tale med. Disse ting skal der nu rådes bod på. Og ikke mindst kan disse ting hen ad vejen give store psykiske problemer. Det er sådan, at der nu i Danmark er oprettet 7 centre, hvor der er mulighed for, at de unge kan komme og tale med professionelle, og de kan tale anonymt med dem om deres problemer. Netop her i Roskilde er der oprettet et Headspace, og det er det, vi skal tale om i dag. Så jeg siger velkommen til Headspace, nogen at tale med. Og jeg har 2 gæster fra centret her i Roskilde, Sten Albert Petersen og Anita Nielsen. Jeg vil gerne sige velkommen til jer. Tak. Det er jo sådan, at det er oplagt at spørge, hvad er Headspace? Jamen, Headspace er den her idé om, at unge kan komme ind og få nogen at tale med. De kan komme anonymt, og det koster dem ikke noget. I centrene er der ansat nogle faste ansatte, og så er der ansat frivillige. Så de møder altid en åben dør og et smil og ja, nogen, der har tid til dem. Hvordan er den idé startet? Jamen altså, det er jo startet med, at... Det startede i Australien. Ja, det er rigtigt. Ja. Og det er en 6-7 år siden, man så problematikken der, startede det op. Og så for små 2 år siden blev der taget initiativ til det via Poul Nyrup Rasmussen, den tidligere statsminister, under det, der hedder det sociale netværk. Og centrene bliver hovedsageligt finansieret af fondsmidler. Plus man kan sige, de enkelte kommuner også bidrager til økonomien i det. Blandt andet ved, at en socialrådgiver er halvtidsansat ud over de 3 fastansatte, der er. Og så er vi en 30 unge, ældre, frivillige. Hvem er det, I primært henvender jer til? Nu siger vi unge. Ja, det er unge mellem 12 og 25. Men det er jo ikke sådan, at hvis man er 26, at man så møder en lukket dør. Nej. Så hvis man er ung og 26, så kan man selvfølgelig også komme. Men det er det, sådan, vi går ud og siger på vores hjemmeside osv. Og der er jo, ja, det er både af det ene og det andet køn, der kommer. Og meget forskellige også i aldersfordelingen. Altså, jeg har både talt med unge, som var 12 år, og jeg har talt med nogen, som var 27. Så det er meget, spænder meget. Ja, det spænder meget. Ja. Det gør det. Ja. Hvad er det så væsentligt for nogle problemer, de unge kommer med? Ja, det er jo, som du også sagde i din indledning, Ruth, det kan være ensomhed, det kan være, at der er angst eller risiko for depressioner. Det kan være, at man har nogle konkrete problemstillinger i sit liv, hvad enten det er økonomi og planlægge og have styr på dagligdagen i forhold til studier og venner. Det kan være kærestesorger, nogen som overvejer at skade sig selv i forskellige grader. Så det er sådan meget bredt problemstillinger, synes jeg i hvert fald, jeg har mødt. Mm. Nu har jeg ikke været der så længe, men det, jeg har sådan set mødt hele spektret i løbet af de 3 måneder, jeg har været frivillig. Ja. Jeg synes, hvis jeg lige må tilføje, altså, det er jo også det der med, at der er ikke noget, der er for småt, og der er heller ikke noget, der er for stort. Det kan godt være, at man har en ting, som man synes, det er bare en lille ting, fordi det klarer mine veninder, eller det klarer mine venner. Men det er det der med nogle gange at få løst tingene, eller få talt med nogen, inden det måske eskalerer. Lige præcis. Og, ja. Så det er vigtigt at sige. At tage problemet i opløbet. Ja. Men det er vel også mange gange det at tale med en person, man ikke kender. Altså, og det er anonymt. Det er jo meget vigtigt, at der bliver ikke stillet nogen spørgsmål om, hvorfor. Og præcis. Men nu har I selv sagt, med hensyn til hvem der arbejder der, der er det jo sådan, at der er ret mange frivillige. Og jeg har et klip, jeg gerne vil vise jer,
hvor de fortæller om netop det. At god og har været det igennem rigtig mange år. Og jeg tænkte, da jeg så og hørte om det, at jeg kunne være med til at bidrage med alt det, som jeg har lært i mit arbejde. Vi har en blandet skare af frivillige headspace, faktisk. Det er klart, at rådgivning er det, der er det primære. Så det er vigtigt, at det er nogle mennesker, der er rustet til at tage sig af rådgivning af unge mennesker. Og det betyder også, at vi har mange, der ligesom er på nogle af de her relationsskabende uddannelser. Det vil sige socialrådgiver, psykolog, pædagog og lærer og sådan ting. Nogle kan være studerende, og nogle kan være færdige. Nogle kan endda være pensionerede. Men der er også nogen, der er bare rigtig gode til at snakke med unge, selvom de ikke har en uddannelse eller er i gang med at tage en uddannelse. Og så har vi også en anden gruppe af frivillige, der er mindst lige så vigtige, og det er de unge, der formidler til unge og fortæller om headspace. Det kunne være ude på en skole, hvor man fortæller om headspace, men det kan også være at i solskin og gå ud med bolcher og flyers omkring her, hvor vi bor, og møde nogle af de unge og sige her, hvis I har brug for nogen at tale med, så ved I nu, hvor I skal gå hen. Når de så kommer hen til jer, de unge, hvordan tager I så imod dem? Jamen, de bliver budt velkommen. Vi har sådan en lounge her i Roskilde, det tror jeg egentlig, de har. De fleste steder, hvor der er sofa, og man kan få kaffe og te eller vand, og vi har også bolcher som regel i huset. Og så får man en lille rundvisning. Og så har vi nogle rigtig dejlige samtalerum, hvor man kan sidde afslappet, og vi prøver sådan meget at lave det hjemlige omgivelser sådan, så det også giver en tryghed, så det ikke er sådan klinisk, sådan det man kommer ind i, men at der også er noget i systemet, som automatisk slapper af, fordi for mange kan det være rigtig svært at komme og fortælle om det, man har med, fordi det måske er noget, man har gået igennem på længe eller et eller andet, så det er rigtig vigtigt for os, at det er trygt og godt at være der. Når de nu kommer hen til jer, har de så haft kontakt med jer i forvejen, eller kommer de bare lige ind fra gaden? Nogle har haft kontakt via sms eller mail. Andre kommer også bare ind fra gaden. Og vi forsøger som regel, det kan godt være, at man ikke har måske en time til at tale den første gang, hvis man ikke har booket tid, men vi tager os tid til at lige tage en kort indledende snak, og så måske aftale en ny tid, hvis der nu er meget travlt i huset. Det kan også være forældre, eller lærere, eller studievejledere, eller andre, som kender til Headspace og ved, hvad vi ligesom står for, som siger, prøv lige at stikke indenom og høre, hvad det er, og få eventuelt en aftale. Så det er meget forskelligt, kan man sige, hvordan vi bliver opsøgt. Ja. Hvordan fornemmer I, at de unge har, når de kommer hen og vil mødes med jer? Det er også meget forskelligt, tænker jeg. Nogle gange er det også, de kommer med veninder eller venner. Ja, og jeg har oplevet nogen, som var meget knude. Og så selvfølgelig, som du også selv er inde på, at når de så får lejlighed til at sætte ord på det og tænke højt til en, der lytter og interesseret spørger ind til, vi aftaler altid med de unge, hvad skal vi snakke om? Fordi det er dem, der egentlig styrer samtalen og sætter dagsordenen. Vi forsøger ikke at udforske sådan hele deres liv, men det er dem, der styrer, hvad er det egentlig, vi snakker om, og er velkommen til at sige, det har jeg ikke lyst til at snakke mere om i dag. Så man kan sige, at nogen kommer i huset, fordi de er vant til at komme der og ved, hilser på alle, og andre kommer sådan, den anden yderlighed er, at de kommer lidt knudet, bekymrede, meget bekymrede ind ad døren. Men de bliver modtaget velkommen alle sammen. Imødekommende. Og man kan sige netop det, som du siger, Sten, der er mange, som hvis de er lidt nervøse for at komme, så tager de deres veninde med, eller en god lærer, eller en, man er tryg ved, og det er man meget velkommen til. Der er nogen, der vælger at tage vedkommende med ind i samtalen, og ellers har vi jo også et sted, hvor man kan sidde og vente, så det kan nogle gange skabe den der tryghed, at man har en at holde i hånden, for det kan jo være svært at komme hen et sted, hvor man ikke lige ved, hvordan der ser ud, eller hvem man kender, og så kommer man oven i købet med noget, der er lidt tungt, ikke? Så, ja. Men altså, nu de frivillige, hvad er det så for opgaver, og hvad kræver man for, at man kan være frivillig? Ja, altså vi har jo, i Roskilde har vi meget forskellig faglighed.
Der er nogen, som tager sig af kommunikation, og nogen, der tager sig af huset, netop er hyggeligt og hjemligt, og tager sig de der kreative ting. Nogen, der tager imod, som er rigtig gode til at byde velkommen. Og så har vi selvfølgelig en stor andel, som kan være med til de her samtaler, som måske har en mere social, pædagogisk eller socialrådgivende, eller måske studerer de psykologi, eller er psykoterapeuter. Det er klart, at når man skal sidde i samtalesituation, der skal man have sådan en vis ballast af faglighed med sig. Ja. Men egentlig så er det ikke fordi, at vi siger, at man, der er også en, som er hos os, som er rigtig god til det administrative. Så hun sidder og laver booking af kalender, og det er jo en kæmpe hjælp. Ja. Fordi det er også vigtigt, at der er nogen til at tage telefonen og få styr på de her tider og så videre. Ikke? Så vi er egentlig meget bredt spektret, kan man sige. Så meget ofte er vi to til samtalerne. Ja. Vi starter altid med at være to, også for at kunne skabe lidt kontinuitet i forhold til den unge og de aftaler, hvis det bliver sådan et fortløbende samtaleforløb. Så der kommer fagligheden også forskelligt ind, kan man sige. Mm. Så vi er professionelle i vores hverdag, men man kan sige, at i den her sammenhæng, der er vi frivillige rådgivere eller unge rådgivere. Ja, jeg har et klip, jeg gerne vil vise jer omkring det der at være frivillig. Det kommer her. Betydningen for mig i at være frivillig er jo det her med, at altså det er jo det, jeg brænder for, så det betyder ikke noget, om jeg får penge for det. Fordi at det er noget, der giver mig noget andet. Altså det giver mig en anden værdi, det fylder mig op. En af de gode oplevelser her i Headspace, det har været, at jeg havde en samtale med en ung, som fortalte, at hun havde overvejet at skære sig selv i armen, men efter den samtale, hun havde med os, der følte hun ikke det behov længere. Og det, synes jeg, gav sindssygt meget mening og har bidraget til at undgå det for den unge, og hun i stedet for kom her og fik en samtale med os. Det giver bare så god mening. Det er nok det, jeg bedst kan sige i forhold til, hvorfor man skal være frivillig her i Headspace. Det giver god mening, og det giver god glæde. Og igen det der med, at man er sådan helt høj, når man siger farvel og tak for i dag, og det var dejligt, du kom. Og man kan se, at den unge går derfra med en positiv oplevelse. Vi taler om det med rådgivning. Hvad er det så for problemer? Fordi det kan jo være angst og så videre og så videre, men hvordan griber I de der ting an? Jamen altså, det kan jo være, altså som jeg også sagde tidligere, så kan det være meget forskelligt. Og som Sten også sagde, så kan det være nogen, der bare har, eller bare, det er jo ikke bare, som ens økonomi er gået fuldstændig, man har ikke til at betale sin regning og sådan noget, så kan det være, man har brug for en, der lige støtter en omkring det. Hvis det er lidt større problematikker, så skal vi jo hele tiden gå ind og vurdere. Altså for eksempel, hvis det er en depression eller angst, altså hvor der kræves noget mere professionel rådgivning, så er det vores opgave i den her sammenhæng, ligesom sammen med den unge, at sige, jamen hvad kunne være rigtig godt for dig, fordi du kan sagtens komme her og snakke, og det giver som regel de unge rigtig meget, men vi kan så være støttende i forhold til måske, at de skal have noget psykologhjælp, eller hvad det kan være, kontakt. Opsøger nogen, ja. som har den faglige ekspertise og professionalisme omkring deres problemstilling. Ja. Det er vigtigt at sige, at vi i hvert fald ikke går ind og er terapeuter eller bearbejder deres problemstillinger som sådan, men mange af dem, jeg har mødt, det er sådan lidt parallelt forløb, hvor de også godt kan komme og fortælle os, hvordan det så er gået i forhold til, hvis vi har hjulpet, bygget bro til et professionelt tilbud, kan man sige. Også mange andre frivillige tilbud, som vi har kontakt med. Og I siger jo også, at det gælder om at tage problemet i tide. Mm. Og der har jeg så tænkt på, hvem skal være den, der ligesom kan sige til den unge, du har vist et problem? Er det noget, I ligesom kan sige noget om? Og hvad er problemet? Og hvordan skal man gribe det an? Ja, altså du tænker på dem, de omgås i dagligdagen, eller hvad? Ja. Ja. Jamen altså, det kan jo være rigtig svært. Men det kan jo typisk, altså jeg har hørt rigtig mange unge, som selv har gået i Headspace,
og som så har haft nogle skolekammerater eller veninder, og så har de observeret, at de måske var kede af det, ja. Eller ikke var med til de der sociale ting, ja. Som de måske plejede, eller sådan noget. Og så har de været så søde at fortælle dem om, at der var det her sted. Og ligesom henvist, så jeg har faktisk haft flere, som har fortalt mig, at det var min veninde eller et eller andet, der ligesom henvist mig. Og ellers så kan man jo sige forældre eller lærere, eller det kan også være i noget fritidsaktivitet, ja, man går i. Idrætsorganisation, ja, og tilsvarende, ja. Man kan jo sige, at for nogen kan det være rigtig svært at spotte det, ikke? Fordi at det kan være, at man måske udad til virker som om man er velfungerende egentlig har det godt, ikke? Men altså, hvis man spotter noget, så synes jeg da absolut, at det skal være ens netværk, eller der, hvor man er, ikke? Ja. Men kan det ikke være svært for den, der nu spotter, at den pågældende har et problem, og ligesom at tage hånd om det, og være den, der tør gå hen og sige det? Mm. Hvordan skal man gribe det an? Kan I sige noget om det? Ja. Altså, erkendelsen hos den unge er utrolig vigtig at hjælpe på vej, kan man sige. Og behovet for at søge en anden form for støtte end den, vi kan give, skal også en gang imellem hjælpes på vej. Men vi er ikke bange for og usikre på at stille spørgsmålene ret direkte, men vi går ikke ind og bearbejder det, men henviser så til og følger gerne på vej, hvis det er til egen læge eller det er til andre former for professionelle. Så det er sådan hele tiden en balance mellem, at vi i hvert fald ikke diagnostiserer, men hjælper nogle erkendelser på vej via den samtale, vi har med de unge. Det kan være, at der går flere samtaler, før man måske kommer helt ind til hvad kernen er. Så i første række handler det meget om at skabe en relation og en tillid til nogen, at de ved, at de kommer her og kan snakke med os. Vi har al den tid, der skal til. Vi går ikke videre med det, og det er på deres præmisser. Det er dem, der sidder i førersædet omkring, hvad der sker af aktiviteter. Og det skal man da vende sig til, også som frivillig, synes jeg. At det er den rolle, man har, det har jeg da sådan nogle refleksioner over, når jeg, og der har vi jo supervision bagefter, og debriefer efter samtalerne, hvor vi lige runder af, hvordan gik det egentlig, og hvad tænker du, og hvordan forholder vi os efterfølgende. Mm. Så du peger på en vigtig problemstilling, eller udfordring, kan man sige, i arbejdet som frivillig i Headspace, tænker jeg. Når der nu er nogen, der så vil være frivillige, kræver I noget baggrundsviden, eller kan man blive oplært hos jer med henblik på at være rådgiver? Altså, vi har det faktisk sådan, at man kan være... jeg tror faktisk godt, man kan blive oplært. Nu bliver jeg lidt i tvivl. Men det ved jeg ikke, om du ved. Nej, altså jeg tænker omkring det. Der er introduktionsaftener, ja. Og der er et introduktionskursus over en weekend, ja. Hvor man kommer ind og hører om ideen og også arbejder med konkrete udfordringer, ja. Og problemstillinger, ja. Sådan case-orienteret. Yes. Og så er der den supervision, som løbende er, både en gang om måneden og efter de enkelte samtaler. Ud fra, at man har også været til en samtale med Mette og Sif, når man har skrevet sin ansøgning om at blive frivillig. Ja. Så jeg synes, der er meget støtte og meget hjælp til at blive klædt på til at magte opgaven. Ja. Det synes jeg. Så man behøver ikke at have en psykologuddannelse for at ligesom blive efter noget tid være rustet til at tage samtaler med. Nej. Og igen, så har vi jo det her princip med, at man kan være to på samtalerne. Ikke? Så hvis man, så længe man ikke føler sig helt rustet, så kan man så ligesom være med og lære af den anden. Ikke? Ja. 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 Jeg har også et klip, der siger noget om det at være rådgiver. Det kommer... Den rådgivning, vi har i Headspace, det er lidt sjovt, vi kalder det rådgivning, for egentlig med at sige, at det er at tale med de unge. Det er at møde de unge der, hvor de er, og det gør vi meget ved at lytte til, hvad er det, den unge har på hjertet, og finde ud af, hvad er det, der er vigtigt for den unge at fortælle om. Og udover det, så er det rigtig vigtigt for os, at vi forsøger ikke at løse den unges problemer i et splitsekund, men vi vil gerne være der med den unge og
følge dem gennem deres rejse til at løse det, de står i. Og det betyder også, at vi ikke giver et utal af gode råd osv., men vi prøver at få spurgt ind til den unge, så den unge selv kan blive sin egen guide og selv kan finde frem til de gode råd. Hvad er det, der er rigtigt for mig i det her? Så giver det mig også, altså det jeg også synes, der er fedt ved Headspace, det er netop det her med, at det giver nogle udfoldelsesmuligheder i forhold til, at jamen, hvis man har noget at byde ind med, som ikke måske nødvendigvis handler om rådgivende samtaler, men det kan være, at man er smadret god til at inspirere til at lave en god ansøgning, eller noget med økonomi, eller lave et oplæg for de unge, eller for de frivillige. Hvis man har noget at byde på der, så er det jo ja, bare, altså, så bliver det sådan lidt en legeplads, eller sådan, altså et sted, hvor man også sådan kan øve sig lidt i et trygt miljø, ikke? Og der er nogen, der kan hjælpe en videre, så det synes jeg også er rigtig fedt. Det er jo, og de kommer hen hos jer, men det at få løst deres problem, fordi jeg så med hensyn til, hvad det er for nogle ting, det kan også være sådan noget som mobning og svære psykiske problemer, der kan føre til spisebæring og sådan noget. Hvordan griber man sådan noget an? Eller hvordan er symptomerne? Kan I sige noget om, hvordan man skal være opmærksom på sådan noget, hvis man møder sådan nogle unge mennesker og får dem afsted i tide? Altså sådan, jeg kan jo kun sige det sådan, som jeg oplever det, fordi nu sidder vi på den anden side, så vi oplever dem selvfølgelig først, når de kommer ind ad døren, så hvordan de lige er i deres miljø. Men min erfaring er, det er jo sådan noget som, at man måske forandrer adfærd, ikke? Ja. Altså, hvis man plejer ligesom at være den, der er med til sociale arrangementer, ja. Og lige pludselig aldrig dukker op, eller skole kan jo være helt tydeligt sådan noget som, at man ikke dukker op i skolen. Altså, der er meget fravær, ikke? Ja. Men hvis man sådan, altså forældre kan jo være opmærksom på det her, hvor meget er man ligesom aktiv i ens sociale netværk, og hvor meget går man ud, og ja. Ja, det er sådan, jeg oplever det i hvert fald. Ændret adfærd. Ja. Fordi man kan også stille det spørgsmål, hvorfor er det blevet så galt, således at samfundet skal til at tage over for at løse sådan nogle problemer? Ja. Altså, det, jeg vil jo sige travlhed. Travlhed, ja. Men ja, også forstået sådan, at det at være ung i dag, nu er det godt nok mange år siden, jeg har selv været, men jeg har jo set til på sidelinjen, det at være ung i dag også er præget at tænker jeg, kæmpe forventningspres. Du skal være liked på de sociale medier, hvorfor liker du mit billede og ikke dit, eller dit billede og ikke mit billede, og alle de her ting, som gør, at jeg tænker, at der er virkelig pres på det at være ung i dag. Og mange vil gerne det hele, tænker jeg. Selvbilledet får de måske, tænker jeg, bliver kastet tilbage til dem via de reaktioner, de møder. Og kan de så ikke hamle op med det, så trækker man sig måske lidt tilbage og isolerer sig og går og putter med det selv og slås med det. Og så er det altid, hvis de kan komme i god tid og snakke med os om det. Så der er pres på, ja, tænker ja, jeg. Det, det, ja. Ja, det var egentlig også det, jeg mente med travlhed, men ja. Det er bedre, den måde at sige det. Men som forældre kan det jo også samtidig være svært. Man oplever måske nogle ting, som man siger, der er måske et eller andet. Men hvordan kan man så som forældre prøve at gribe det der an, for at hjælpe den unge til, det går helt galt? Altså, jeg tænker det der med at tage sig tid og være nysgerrig, yeah. på en ikke anmæsende måde. Altså følge med, få snakket om tingene og være nærværende og også være afventende. Yeah. Og ikke hele tiden skulle have noget at vide, men bare være sammen. Altså ud fra, at man snakker godt sammen, når man er sammen om noget andet. Så det er meget at ture de unge. Tænker jeg, og ikke lægge distancer ind. Så ja. Men sagt på en anden måde, det er jo vigtigt, at man som forældre ligesom prøver at se, hvad er det for nogle ting, den unge måske har
hvad skal vi sige, er ligesom forandret. Ja. Has, ja. Alkohol osv. At man virkelig tager sig tid til at tale om de der ting. Ja. Hvorfor er det så svært? Ja, hvorfor er det svært? Mm-hmm. Det skal prioriteres. Der skal være tid til det. Der skal være rum til det. Man skal synes, man har noget at byde på, ud over at være forældre. Og jeg der mener, at det er vigtigt bare at være forældre i den sammenhæng, hvis man har mulighed for det. Der er også nogen, der er bundet hårdt op som forældre. Jo flere, der går ind i det her og interesserer sig for, kan man sige, de unges mentale helbredstilstand, og giver et bud på at skabe gode, solide rammer, jo bedre er det for mig at se. Mm. Der ser jeg Headspace som et vigtigt element i den rolle der. Altså helt det vanskelige er ved at være forældre, tænker jeg, det er jo det der med at kunne rumme, ikke? Altså rumme det ens barn lige står i. Ja. Om det så er 4 år, eller om det er 15 år begyndt, og man har en mistanke om, at de begynder at ryge has, ikke? Ja. Altså, hvordan kan man rumme det? For det er jo nemt nok at sige, at du må ikke, men det løser jo som regel ikke noget. Vel, det gør det måske i mange tilfælde bare værre. Men det kræver vel også, at man selv har overskud til observere det og ligesom følge det op. Fordi det er jo ikke bare lige det. Det er jo ting, der tager tid at fortælle om netop de der problemer. Ja, det er det. Men hvad fra skolens side? Hvad kunne man gøre der? Kunne man ligesom sæt ind på det område, så man kom ud over det der problem med, at de unge blev dog psykisk syge. Jeg tænker mere, at det at være observant på det, iagttage ændret adfærd, og så, det tænker jeg er vigtigt, at skolen er med på. Og så kende noget til de muligheder for støtte, der er. Jeg ved ikke, hvordan man ellers skulle arbejde med det. Selvfølgelig skabe en tæt relation til de unge. Ja, men jeg har også et klip, der fortæller lidt om, hvad de frivillige mener om det at arbejde netop med de unge. Så hvis du tænker, at det der med at være frivillig Headspace, det kunne godt være noget for mig, eller måske nogen, jeg kender, din nabo eller din gode ven, så kan du læse mere om os inde på vores hjemmeside, og der kan du også finde et ansøgningsskema med et par spørgsmål, som du lige kan udfylde og sende til os, og så vil du blive kaldt til en personlig samtale, hvor vi kan snakke om, hvad er det, du godt kunne tænke dig at byde ind med i forhold til Headspace. Det kan også være, at du har en idé, som vi slet ikke har kommet på. Så gør det endelig. Hold dig ikke tilbage. I Headspace der forventer vi, at du kan give omkring 12 timer af din tid om måneden. Og det handler selvfølgelig primært om, at i rådgivning er det vigtigt, at den unge kan møde nogle af de samme rådgivere igen. Men også i forhold til vores skønne frivillige, der er ude og snakke med de unge, at de kan lave og planlægge nogle forskellige ting og nogle events sammen. Og det, at man bruger den tid hver måned sammen med andre frivillige, det gør jo også, at man lærer dem rigtig godt at kende, og at man får et helt nyt netværk med nogle mennesker, man måske ikke ellers ville have mødt. Men vigtigst af alt er, at du bliver en del af et fællesskab, der er med til at gøre en forskel for en masse unge mennesker. Ja, men det var, hvad vi nåede omkring netop det her lidt, skal vi sige, vanskelige emne. Men jeg vil gerne sige jer tak, fordi I kom. Og hvis der er nogen, der vil gå mere ind i netop Headspace, så kan man gå ind på hjemmesiden, og det skriver vi her til sidst. Så vi siger tak for nu og for gensyn. Det ser vi også. Ja. Tak. Thank you.